Okay. Nu kommer det etteren. Den glider. Ikke så hurtigt. Oh, fuck. Oh. Han er glidet. Det er et godt sted at stå her. Det var der sgu ikke meget ved det der. Det bliver sjovt, den her nede med hængeren efter. Eller hvad? Ja, hvis han giver den noget gas. Det gjorde han ikke sidst. Åh, lidt. Han har jo også de der kæder på, så han kan jo ikke rigtig få den op i snutten. Ja, der er kæder på. Gammel Scania lort. De er alle sammen Scania, ikke? Jo. Det var da fandme ikke meget værd, det der. Thank you.
vil sgu ikke rigtig den der. Jo, det vil. Jeg havde den der hele tiden, altså. Ja, den er sgu besværet med det der. Lige ved at ske et eller andet der. Han var glidekongen. Snor og bas. Det er sjovt, hvordan to næsten ens biler kan være så forskellige. Det gør han ikke rigtig kan. For meget drej på rette måske også. Den gode gamle skænder der, den kan fandme nu også smidt sig sidelæns. Det er bare at kigge på den på en forkert måde, ikke? Hvad er det lidt. Der var noget. Kom nu. Ja. Der var den, man ventede på. Jo, det var egentlig bedre end den der. Ja. Langt om længe.
Det er ikke helt ud. Ups. Se, da den lige fik fat i den normale asfalt der. Der stopper vi. Så snart der var en, der spurgte, må vi filme? Ja, ja. Der står der bare 3 stykker med 4 kameraer. Der, altså. Det var en god en, den der. Tæt på kanten.
Thank you.